Ja, her har jeg Mads fra Tinglykkeskolen, og vi er klar til anden rundekamp, hvor det er mod Odense Friskole i dag. Første kamp, I spillede, Mads, hvordan gik det? Det gik rigtig godt mod Jalskolen. Ja, det var 7-1, så det var rigtig godt. Det var en god start. Ja. Hvordan synes du, at I spillede i den kamp? Vi var rigtig godt sammen, og vi lagde pres på starten, så havde vi havde overtaget allerede i første halvleg. Ja. Så i anden halvleg, der bombarderede vi, så det var rigtig godt. Der kunne I cruise den hjem, så. Nu skal I møde Odense Friskole i dag. Kender I nogen til dem? Ja, nogen har vi ikke rigtig spurgt før. Nej. Men, det er godt. Stiller I stærkeste opstilling i dag? Ja, vi stiller en rigtig, rigtig, rigtig stærk opstilling, okay. Så vi skal ikke vende kampen. Hvem satser du på i dag på holdet som profil? Axel Søndergaard på midtbanen sammen med Omar. Det tror jeg. Ja. Så kommer vi til at lægge dybden til vores hurtige spil Marco. Okay. Så kommer han, han løber med kassen hver gang. Okay. Jamen, det lyder jo rigtig godt. Ja. Jamen, held og lykke med det. Jo, tak.